Jeg hedder Allan Hansen. Jeg er labchef i det, der hedder Interactive Spaces på Alexandra Instituttet. Augmented reality er en interaktionsteknologi, hvor man egentlig prøver at tage digitale lag og så lægge dem ud på verden og sådan set forbedre den oplevelse, man har af verden. Det er igennem skærme som tablets og smartphones. Det er igennem briller, head-mounted displays, og det er igennem at augmentere rummene i stedet for med f.eks. projektorer og kameraer. Med hensyn til remote assistance, der kan værktøjerne jo rent faktisk give sådan et live billede på, sådan så at den, der står og skal udføre en reparation for eksempel, kan stå og kigge på produktet, der skal repareres. Og så kan der sidde en ekspert i den anden ende og have det samme billede og rent faktisk lave annotationer og skrive ting, markere op og fortælle, hvordan en reparation den skal udføres. Og de ting vil så blive vist direkte oven på produktet for medarbejderen, der står i marken. Augmented reality, det kan jo også bruges til eftermarkedet. Det behøver ikke kun at være, når man for eksempel producerer et produkt, men det kan jo også være for slutbrugerne bagefter. Altså hvor de rent faktisk får deres servicemanual, deres brugsmanual som augmented reality, og så kan få den samme guidance til at bruge produktet eller lave simpel reparation. Tag for eksempel en bil, hvor der skal fyldes sprinklervæske på, jamen så kan man jo få augmenteret motorrummet og så se, hvor er det, at sprinklertanken sidder, og hvordan er det rent faktisk, man betjener den og fylder sprinklervæske på. Augmented reality til lagerstyring har der også været en masse gode eksempler på. Det kan både være i forhold til at få vist plukkelister direkte, uden at man behøver at gå rundt med en papirudgave af det. Og SAP har for eksempel også lavet nogle eksempler, hvor man får navigation rundt på et lager, sådan så man faktisk får den mest optimale rute rundt til at lave den bedst mulige plukning. Også hvis der er flere plukker, der kører samtidig på et lager. Det bedste råd i forhold til at komme i gang med augmented reality, det er, at man skal finde nogle applikationer, hvor det giver mening. Og så skal man starte i det små rent faktisk med at lave nogle afprøvninger af teknologien. Se om den virker for det, man gerne vil bruge den til. Fordi man kan sige, at hvis det grundlæggende ikke virker, så kommer man ikke videre med det i øjeblikket. Så lav de grundlæggende afprøvninger først og se, om teknologien rent faktisk fungerer.